Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med nogle lækre nyheder fra Sandnæsgarn. Der er simpelthen så mange skønne farver i flotte, lækre garner. Men en anden ny ting, det er deres mønsterkollektion. Den har taget en drejning. Fra de klassiske hæfter, vi har kendt i mange år, så går Sandnæs nu over til at lave enkelt mønstre. Det vil sige, at vi i butikken har sådan en fin lille mønsterbog, som viser mønstrene i hver kollektion rigtig godt. Masser af information. Vælger man så en model, man gerne vil strikke, så køber man et enkelt mønster og får så sådan et her. Også med al information. Samme skriftstørrelse som i de tidligere hæfter. Plads til nogle notater. Og en smart lille ting er, at der er en QR-kode her bagerst i det mønster, man køber. Og har man lavet et login på Sandnæs' hjemmeside, så kan man scanne QR-koden. Og så kan man simpelthen lægge sit mønster ind i en database på sit login på Sandnæs. På den måde, så vil den elektroniske opskrift altid være opdateret, hvis der skulle komme en rettelse til mønstret. Så den elektroniske udgave, du har lagt op på din konto, bliver gradvist rettet til, skulle der komme nogle rettelser. Så har man den også, så man kan tilgå den fra forskellige medier rundt omkring. Så et nyt smart tiltag, der både er klimavenligt, fordi vi ryger ned i mindre papir, og som er praktisk, fordi du kan tage det med dig rundt fra Sandnæs her med de nye kollektioner. Først er det lige den lille børnekollektion, som er kommet her, og her hen over foråret kommer der jo et væld af nye spændende ting. Så det er bare at følge med. Og man kan da kun blive glad med det farveorgie, der følger med os. God fornøjelse.